Byggebranchen i øjeblikket har man rigtig travlt. Der er høj aktivitet, det højeste i mange år. Men man kunne godt ønske sig, at de blev bedre til at tjene penge. Der er for mange virksomheder, der har lavere resultater, end man godt kunne ønske sig. En af de tendenser, som præger byggebranchen i øjeblikket, er, at byggerierne bliver større og mere komplekse. Og det kræver, at virksomhederne selv bliver større for at kunne håndtere det her. En af de ting, som vi ser, er, at det ser ud som om aktiviteten er toppet. Ikke fordi, at den er ved at styrtdykke, men det ser ud som om, den er fladet ud og falder måske en lille smule. Så det skal man begynde at gøre sig klar til. Som jeg ser det, så er et af de steder, som der stadigvæk kan arbejdes meget på, det er planlægning og risikostyring. Så planlægning af opgaven, planlægning af opgaveforløbet, identifikation af de risici, som vi står overfor i de pågældende opgaver, og hvordan får man afdækket det. Det er der, hvor pengene tabes, og det er der, hvor pengene tjenes i en byggeopgave. Og det er noget, man har talt om i mange, mange år efterhånden, men hvor der stadigvæk er meget, der kan gøres.